Se, hvorfor står jeg her med træsko på, en snor i hånden og lulle i den anden hånd? Det gør jeg, fordi at det er, at det ting skal gå stærkt. Så han bare herude på græsset, fordi det er nemmere. Der, kan I se der? Der tissede hun. Og hun har en snor på nu, der er måske 3 meter lang. Måske 3,5. Jeg har ikke målt den. Men 3,5 meter lang, ikke? Og det var igen det her med at komme, når man har vågnet, altså når man har sovet og vågner op, så skal man altså bare tisse eller brudt.